Psykiatrien, den får nemlig nu et kontant løft i Region Midtjylland. Helt usædvanligt besluttede de nyvalgte politikere allerede på valgnatten, at nu skal der bruges flere penge på området, og det bliver taget imod med kyshånd af både ansatte og patienter. Frederikke Mikkelsen har en psykiatrisk diagnose, og hun er glad for, at der nu kommer flere penge til psykiatrien. Det synes jeg, der er mega fedt. Jeg synes også, det er fedt, at der bliver sat fokus på psykiatrien, fordi det er et område, der er mange fordomme indenfor. Den 23-årige kvinde fra Thyborøn flyttede for et par år siden til Østjylland. Her har hun selv oplevet at blive afvist, da hun havde brug for en indlæggelse. De sagde, at de ikke var akut nok. Og her havde jeg altså haft selvmordstanker, og jeg havde gjort nogle mærkelige ting i forbindelse med nogle hypomanier, jeg havde haft. Psykiatrien har længe været et smertensbarn i Region Midtjylland med for mange genindlæggelser og for meget brug af tvang. Psykiatrien bløder, så vi er nødt til at gøre noget her. Jeg tror godt, jeg har forstået. Det fik en række medarbejdere til at opstille deres egen liste til regionsrådsvalget. De fik hele 20.000 stemmer, og lægen her kan nu også kalde sig regionsrådsmedlem. Det er udtryk for, at vi er ramt ind i noget, som har påvirket rigtig mange mennesker. Politikerne forstod alvoren og aftalte helt usædvanligt allerede på valgnatten at bruge 15 millioner ekstra på psykiatrien næste år. Jeg tror, vi alle sammen er blevet dybt berørt af, at der er de udfordringer, som er i psykiatrien. Og jo mere man graver sig ned i det, jo mere finder man ud af, at der er altså nogle akutte problemstillinger, som vi skal løse. Dermed har Psykiatrilisten allerede opnået mere end den tur drømmer om, men det betyder ikke, at kampen er slut. Jeg tænker ikke, at vi er i mål overhovedet. Vi er startet. Det er en god start, men der ligger et stort stykke arbejde fremadrettet også. Frederikke Mikkelsen håber bare, at det nu begynder at gå den rigtige vej med psykiatrien. Jeg håber, det kan betyde, at der ikke er så mange genindlæggelser, at man får den rette hjælp, og at alle får den hjælp, de har brug for. Regionspolitikerne har også givet håndslag på endnu flere penge til psykiatrien i 2015.